Hej Birk, Hej Inge. hvad skal vi lave i dag? Vi skal lære noget om Pythagoras læresætning. Er det ham den behårede græker, vi ser på billedet der? Ja, det er det. Ej, det lyder godt nok spændende. Du Det er begynder jo- bare. Ja, som vi kan se her, har vi to firkanter, altså to figurer med nøjagtigt samme areal. Ja. Og hvis vi kigger inde i de her to figurer, er der nogle trekanter. De her trekanter i begge figurer har simpelthen samme areal. Så derfor må trekanterne gå ud med hinanden, så vi ikke har dem mere. Og som vi så ser nu, hvor trekanterne de er lige store, eller i arealet, det betyder jo så, at det kun er firkanten, der er anderledes. Ikke Birk? Jo, Jo, og det er nemlig fordi, som man ser på figur 1, så er A gange A lige med A i anden, og B gange B er lige med B i anden. De to firkanter, som vi altså ser i figur 1. Er det ikke rigtigt? jo. Jo, det er. Og så ser vi så herover i figur 2, der er der kun én firkant. Hvordan kan det så være, Birk? Det ved jeg nemlig godt, så du behøver ikke svare på det. Okay. Det er nemlig B og A på ganger, som så giver C. Er det ikke smart, Birk? Så det er faktisk det hele går ud på. Det betyder, Rigtig god mening. så derfor må vi altså gå ud fra, at A i anden gange B i anden er altså lige med C i anden. Selvom det ikke lige står på tegningen. Nå, det gav jo fin mening, ikke Birk? Jo. Sig farvel. Ja.